Tusind tak. Hvor er det skønt at se jer alle sammen her i dag. Vi har virkelig glædet os til i dag, og vi håber, at I har lyst til ligesom at være med og synge med og danse med måske. Det kan være, at jeg hiver jer op på gulvet. Det har jeg ry for. Ja, nu tror jeg. Vi hedder Toner fra Himlen, det har I jo set i henvendelsen, og jeg vil gerne præsentere pianist Thomas Hyberts. Og så vil jeg sige tak til Ældresagen for et fantastisk samarbejde, som vi har haft omkring de her arrangementer, og til Teater Vestvolden, som lægger hus til, og som også har hjulpet på alle måder, og det er vi meget taknemmelige for. Og i dag er det jo blevet den 13. marts 2022. Er det rigtigt? Kan det virkelig være sandt? Jeg synes lige, det har været 1978 eller 1965, der blev jeg født. Så kan I selv regne. Hvor gammel er hun egentlig? Men tid, det er sådan noget mærkeligt noget. Man kan ikke rigtig regne den ud. Fordi det ene øjeblik, så er noget meget lang tid siden. Og det næste øjeblik, har det jo lige været. Og man kan ikke rigtig forstå, hvor blev den af den tid. Jeg har jo lige vinket farvel til mine børn. De skulle i skole, og nu kommer de ind ad døren med børnebørn. Eller oldebørn måske. Ja, men vi har øjeblikket. Vi har dette øjeblik. Og i dag skal vi bruge det sammen. Og det, der sker i dette øjeblik, sker kun nu. Og denne dag er derfor helt særlig. Og når man begynder at tænke over, hvor mange steder man har været, hvor mange dage man har haft, hvor mange lande man har betrådt, og hvor mange mennesker man har mødt og elsket og kendt og kender, så har livet jo faktisk været langt allerede. Men man har bare stadigvæk den her følelse af, at jeg er jo lige begyndt. Det er jo lige startet. Og minderne, som vi sammen fandt.
Tusind tak. Og hvor var det dejligt at høre, at I er friske på at synge med. Kai Normann Andersen, det er jo vores stjerne i dag, og for mig hver dag. Jeg elsker de her gamle melodier. Og han skrev over 1100. Vidste I det? Han blev også inviteret til Hollywood. Og der skrev han noget af en musical. Og de ville gerne beholde ham, men Kai han tog hjem, fordi han elskede Danmark. Han elskede den danske kultur og de her melodier, som han kunne skrive sammen med store tekstforfattere som Poul Henningsen og en masse andre store tekstforfattere. Og man siger om Kai Normann, at han var en mand af få ord. Han sagde ikke noget om nogen, hvis han ikke kunne sige noget godt. Det er da meget inspirerende. Ikke? Ja, det synes jeg. Sådan især i de her Facebook-tider, hvor folk har med at skrive alt muligt mærkeligt. Man skal sige noget godt til hinanden, fordi det bliver man glad af og løftet af. Og så tror jeg også, I kender den her. Og sit tak, nattergalen slår sit høje se. Hvad skal man så? Skal man i seng? Nej, man skal give sit hår en gang lak. Og så se, min ven, hvor går vi hen? Gå med i lunden, så spidser vi munden og fløjter den gamle sang om kærlighed. Lad skorven skælve og klokken slår 11, og morgenen og mælkevejen drysse ned. Vi er kun dig og mig, mig og dig, til at gå i takt. Og hvis du glemmer mig, glemmer jeg, hvad mor har sagt. Gå med i lunden, så spidser vi munden og fløjter den gamle sang om kærlighed. Kom så herop med sig, kom så. Du og du og navnlig du, som breder dig der. Det er vist et kys, du trænger til. Det skal du få, ikke hos mig, nej, men hos hvilken pige du vil. Ræk blot hende hånd og sige, sådan gå med i lunden, så spidser vi munden og fløjter den gamle sang om kærlighed. Lad skorven skælve og klokken slå 11, og morgenen og mælkevejen drysse ned. Hvem skal du så have? Det er kun dig og mig, mig og dig, til at gå i takt. Og hvis du glemmer mig, glemmer jeg, hvad mor har sagt. Gå med i lunden, så spiser vi munden og fløjter den gamle sang om kærlighed. Woo! Bravo! Det havde du ikke lige regnet med, var? Og det havde du heller ikke lige regnet med. Nej. Hvor mange damer skal du have med hjem i dag? Hvor mange damer skal du have med hjem i dag? Det vil vise sig. Man kan aldrig vide. Måske du har et ønske? Nå, det ved jeg ikke. 4-5 stykker måske. Kai Normann Andersen, jeg tror, at du har skrevet til os alle sammen. Der var en kvinde en dag, da vi var ude at spille, som rakte sin arm i vejret og sagde, jeg kender godt den musik. Jeg løb i haven og legede som barn, og naboen, han havde sine vinduer stående åbne, og han sad ved sit piano, sit flygel var det nok, og komponerede. Det var Kai Normann Andersen.
Så han er levende endnu i os alle. Og jeg tænker nogle gange på, hvad skal vi gøre, hvis denne her generation jo på et tidspunkt ikke er der mere, inklusive mig selv? Hvem skal så synge de her sange? Så det er vigtigt, at vi husker at synge dem med vores børn og børnebørn og oldebørn, så de kan bevare den her fantastiske musikskat, som vi har igennem Kai Normann Andersen og en masse andre. Men han er stjernen for mig. Han har også skrevet denne her. Dejligste vise i verden er den, der handler om ham og mig. Jeg kan høre den spille igen og igen. Den er stadig væk noget for sig. Men derimod kan jeg dog ikke forstå, hvordan at det hele er hent. For den mand, som har skrevet musikken, han må, ja, os to må han have kendt. For visen er nok en poetisk rapport, men den er så fantastisk reel i sin skildring af det, som jo bare er vort, at vi godt kunne have skrevet den selv. Og så lad dem komme, de folk, som forstår sig på det, ja, så meget de vil. Når de siger, at visen er 2000 år, før en vi to blev tænkt og blev til. De siger, den er skrevet på fremmede sprog, jeg slet ikke kan, men jeg tror, at enhver har jo en, han synes bedst om, men jeg synes, den dejligste vise er. Tusind tak. Jeg husker især Lulu Ziegler synge den sang. Kan I huske Lulu Ziegler? Min far, han var så forelsket i hende, og han fortalte, at han mødte hende inde på Palæbar en aften. Og på det tidspunkt var hun blevet sådan lidt rund i det, og han kunne ikke helt nå hele vejen rundt om hende. Og det synes han var så dejligt, for så var der så meget mere af hende. Og Lulu var jo, hun var måske ikke den store sanger, men hun var en fantastisk fortolker. Så hun har fortolket rigtig mange af de her sange, og det er virkelig værd at lytte til. I kan finde dem på internettet og alle mulige andre steder. Lulu Ziegler. Den næste sang er så gammel, at ingen ved, hvem der har skrevet den. Ja, men I kender den godt. Det er så ikke Kai Normann. Det var en lørdag aften, jeg sad og ventede dig. Det var en lørdag aften.
bøn. Jeg sad og ventede dig. Du lovede mig at komme vist, men kom dog ej til mig. Du lovede mig at komme vist, men kom dog ej til mig. Jeg lagde mig på sengen og græd så bitterligt. Jeg lagde mig på sengen og græd så bitterligt. Og hver en gang at døren gik, jeg troede det var dig. Og hver en gang at døren gik, jeg troede det var dig. Jeg stod op søndag morgen og flettede mit hår. Jeg stod op søndag morgen og flettede mit hår. Så gik jeg mig til kirken hen og om den kirkegård. Kom ej til kirken, og ej kirken ind. Men du kom ej til kirken, og ej kirken ind. For du har fået en anden kær, og slaget mig af sin. Hvordan kunne du gøre det? For du har fået en anden kær og slaget mig af sind. Så let slipper I overhovedet ikke. I må gerne komme tilbage her og så danse lidt, fordi nu skal I jo spille med i scenen. Se lige, nu har han fundet en anden. Prøv at se, hvor han græmser på hende. Hold da op da. Jeg gik mig hjem, så ene han ad den kirkesti. Jeg gik mig hjem, så ene han ad den kirkesti. Og hver det spor på stien var, der faldt min tro. Nå, nu vil han gerne have en ny. De røde bånd, så skønne, som du engang mig gav. De røde bånd, så skønne, som du engang mig gav. Dem aldrig mere, jeg står nå til min krop. Dem bærer jeg ret aldrig mere, jeg står nå til min krop. Hvad, må jeg godt få en sidste dans med ham, inden du tager ham helt? Ja, så må I gå til kirken. Og så skal jeg have koret med. Og koret, det er jo jer derude. Fordi nu kommer det vers, som I kender allerbedst. Hvor kan man plukke roser, hvor ingen roser går? Hvor kan man plukke roser, hvor ingen roser går? Hvor kan man
Tusind tak. Jamen altså, al den kærlighed. Jeg skal lige høre, er der nogen her, som har prøvet det der med at være forelsket? Kan jeg se en finger? Ja, der er en der. To. Vi har to. Vi har to. Er der flere? Tre, fire, fem, seks. Okay, 7, 8, 9. Okay, så skal vi lige høre, er der nogen, der har prøvet det flere gange? Så kommer hele salen. Ja, fordi nu er det jo ved at være forår. Og I ved jo godt, hvad der sker, når våren kommer, ikke? Så går alle jo rundt og... Vågen har det let, hver gang den indtager vores lille runde klode. Den møder bare op med en blå viol og en kasse sol. Skoven skifter tøj, og månen ryster på sit kloge gamle hoved. Den ved nøjagtigt hvad, den vil få at se, hvad der vil ske. Alle går rundt og forelsker sig. Hjerterne banker på alfavej. Hele verden bliver ung endnu en gang og synger vores sang, som den har gjort det siden Arilds dage. Hvad der end sker på Guds grønne jord, hjertet har altid det sidste ord. For når våren er inde, vandrer han hen til hende og forelsker sig. Mange folk besvimer ved det allerførste hornsignal fra våren. Nogle andre skriver straks digter med talent, og nogle får frakken vendt. Lige og kassemanden får violer, straks han viser sig i gården. Og ingen er i tvivl om, at det er et sus, hvis man nu bliver dus. Alle går rundt og forelsker sig. Hjerterne banker for dig fra vej. Der bliver visket og drømt med hegn og krat i vårens lyse nat, når hele verden holder stævne møde en gang om året på samme tid. Glemmer man hverdagens brøvl og strid, hvert et levende væsen slår en krølle på næsen. Man kan mærke hjertet, det begynder at banke hurtigere. Fordi jeg ved godt, hvem jeg skal have hjem i dag. Han sidder deroppe på den bagerste række. Har vi en aftale? Og det er godt. Og Thomas, du ved også, hvem du skal have, ikke? Jo. Hun sidder lige der. Altså, nu har vi sådan en lille aftale, Thomas og jeg. At i pausen, det er bare sådan, for at vi kan tjene lidt ekstra, så er der en kø herude, og altså til dem, der gerne vil købe en time med Thomas. Og
der er mængderabat, hvis I er flere. Okay. Se, der var en gang, at vi kom ind i den her verden. Alle os, der er her. Vi begyndte at gå hen over jorden med vores små sko. Røde eller blå. Og vi begyndte at lege for legekammerater. Vi legede i gaderne og i skoven og ved stranden og på legepladsen. Og der var en gang, vi blev større. Og vi blev ramt af Amors pil for første gang. Sådan rigtig alvorligt. Der var en gang, hvor vi fik vores allerførste kæreste. Husker I ham eller hende? Hårfarve, navn, øjenfarve. Øj, det var så stort. Der var en gang, hvor det gik forbi. Der var en gang. Solen går ned, elskende par vandrer fortroligt deres dunkle vej. Sødt hånd i hånd, ak ja, der var også en tid, hvor der var brug til mig. Der var en gang, jeg elskede en. Han kaldte mig sin øjesten. Den elskos lyst blev ikke lang. Han løb sin vej. Så tit renner i hast, siden jeg aldrig mere lykken fandt. Selvom mit håb falmede og brast, har jeg dog mindet om en tid, der svandt. Der var en gang, jeg elskede hende. Han kaldte mig sin øjesten. Nu ligger tit jeg natten lang og tænker på der.
Tusind tak. Nu er der faktisk en kort pause. Så nu er det meningen, at I liner op i den kø der, som vi talte om før. Og måske en lille kop kaffe. Og så vil jeg rigtig gerne tale med de, som har lyst. Vi har lavet sådan et lille hjørne, et lille snakkehjørne derude. Så hvis I kunne have lyst til at komme op og lige fortælle mig lidt om, hvad den her musik betyder for jer, og hvordan det er at høre de her sange, og hvorfor I er kommet her i dag, så vil jeg være rigtig glad. Det er jo sådan, at vi streamer den her koncert ud til så mange som muligt, og også at vi gerne vil sende færdigklippet film ud, både på plejehjem og i ældreklubber, og også i demensplejehjem, så vi kan få den her dejlige musik og de her gode historier ud til så mange som muligt. Så det kan også være, at I vil lige sige et par ord om det. Vi synes i hvert fald, det er en fantastisk mulighed, at ældresagen har vel indgå i det her samarbejde, så vi kan nå ud med de her vidunderlige sange og melodier til mennesker, som i meget lang tid ikke har haft særlig meget underholdning. Det ved vi jo, at det har været lukket ned i et par år, og man trænger virkelig til at få den her musik ind i blodet igen. Så det vil vi være glade for, hvis I vil hjælpe lidt til at tale lidt med om det. Så en lille kort pause på en halv time. Ej, var det 2,5 timer? Ja, det er det, jeg lige kalkulerede. Jeg tror, vi bliver nødt til at sige 2,5 timer, fordi der er mange, der har siddet og rakt fingre i vejret. Halv time. Ja, spøg til side. Tak skal I have. I København, der stod et hus, Skalasalen, Nationalskala, Giraffen Holbergsalen. Jeg ved ikke, om nogen af jer har været der. Ja, der bliver nikket der med min date. Min date nikker. Og senere stod der et andet hus, som også hed Skala. Det var så et lidt andet hus, hvor man kunne få burger og pomfritter og en på hovedet. Men det gamle Nationalskala, det var sådan et sted, hvor folk valfartede til fra nær og fjern. Fordi man kunne høre de her kæmpe store kunstnere spille deres musik. Og så sangerinder, Liva Weel for eksempel, har stået der. Og det var sådan et sted, hvor man dansede og sang til den lyse morgen, og jeg synes lidt, vi mangler sådan et sted i dag. Det kunne være fedt, hvis vi kunne skille den sammen og få bygget et nyt hus. Sådan et sted, hvor man kunne gå ind og bare glemme, at der er krig i Ukraine og alle mulige andre steder i verden, og alt det der forfærdelige, der sker, og man bare kunne give sig hen til livets dejlighed, for den er der jo samtidig, livets dejlighed, øjeblikkets vidunderlighed, det magiske ved livet. Jeg stod sammen med min gamle ven Kai, som desværre ikke er jordisk længere, en anden Kai, og så nogle gravkøer, der rev det her nye skalahus ned. Og så kom jeg til at tænke på, hvor at der er jo altid bevægelse. Der er intet, der er statisk. Alt bevæger sig. Livet bevæger sig, og nyt kommer til, og gammelt forgår. Men der er alligevel noget, som bliver. Og det er jo kærligheden. Kærligheden i os. Og jeg ved, at derinde i Nationalskala, når folk havde kørt langvejs fra, så legede man sådan en lille leg. Man kiggede hen over bordene på hinanden. Man viftede med det ene bryn, og skød et par små, beskedne lyn. Man mødtes i et kælent blik, så det lille hjerte sagde. Titte til hinanden. Nu skal I høre.
det nyeste nyt, nemlig et program over det, I ved. Dette her om kærlighed. Sid ned, ha' det lidt med hygge, mens jeg giver jer besked. Programmet for kærlighed kan lægges om transopdagen. Titte til hinanden, titte til hinanden, vifte med det ene bryn. Skyde et par små beskedne lyn. Blinke til hinanden, vinke til hinanden, med sit kælen blik. Så det lille hjerte siger, dæk, dæk. Og så en, to, tre små smil, og så ud og kigge stjerner. Ud og gå under himlens blå lanterner. Titte til hinanden, titte til hinanden, og lille kys måske. Det er alle hjertes A, B, C. Også et på den anden kæde. Unge folk, I som tror, kærlighed kun kan fortælles med ord. Overtag I fejl, stol I blot på mig, kærlighed er noget for sig. Ak ja, ak jo, ord betyder ingenting, så snart man er to. Konversation hjælper skam ej, nej, man skal denne vej. Og min date kigger. Titte til hinanden, titte til hinanden, vifte med det ene bryn. Skyde et par små beskedne lyn. Blinke til hinanden, vinke til hinanden, med sit kælen blik. Så det lille hjerte siger, dæk, dæk. Og så en, to, tre små smil, og så ud og kigge stjerner. Ud og gå under himlens små lanterner. Titte til hinanden, titte til hinanden, og lille kys måske. Det er alle hjertes A, B, C. Også et på den anden kind, tak. Ja, ja. Titte til hinanden, titte til hinanden. Også et i panden, tak. Og et lille kys måske. Det er alle hjertes A, B, C. Tusind tak. Ja, så er vi jo så kommet til det store glansnummer. Tangoen. Så jeg skal lige have en fyr, der kan danse tango. Ikke fordi jeg selv kan, men... skal jeg lige se her. Jeg tror, der er nogen. For eksempel min date deroppe. Ej, men så kan du så meget andet. Kom nu bare herned, ikke? Se, hvor let det er. Han er på vej. Ja, ja. Ja, og så skal vi så også have et kor, og det skal være et herrekor, så jeg skal bruge tre mænd foruden min date. Kan jeg få tre friske fyre hernede? Kom, kom, kom. Der var en der. Ja, lige præcis. Ja, så tager jeg tager min date lidt længere herover, og du kan faktisk godt få en hat på, når nu det skulle være, ikke? Ja. Sådan der. Så mangler vi bare en fyr mere. Nu skal vi... Ja, der kommer en der. Ja, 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 ja. Og så skal vi lige afprøve, om de nu også kan synge som en ulv. Kan du... Nej, du skal ikke synge. Du skal danse. Men du skal synge som... Du skal sige som en ulv. Og som en ulv. Fuldstændig perfekt. Se, så begynder tangoen lige om et øjeblik, fordi der var nemlig en lille mand. Altså nu siger jeg lille, det er du jo ikke. Nej. Men den lille mand.
Han havde fået øje på en dame, og det gik rigtig godt til at begynde med, fordi at damen havde også fået øje på ham. Men så pludselig så fik hun øje på en anden, og det var ham der. Og også ham der. Hun fik faktisk øje på to. Og den lille mand, han vidste ikke, hvad han skulle gøre. Han anede ikke sine levende råd. Så han gik op på byens bakketop i en ordentlig kæffert. Er der nogen, der har prøvet at få en kæffert i øret? Må vi lige se nogle hænder derude? Og lige se, ja, der er en der. Der er en, der er to, der har prøvet det. Er det alt herinde? Hvad med dig? Har du prøvet det? Få en kæft i øret? Mange gange. Det var det. Altså, det var, jeg kunne se, at det var typecasting, det her, ikke? Så gik han op på bakketoppen. Og der stod han så ved siden af lygtepælen og holdt godt fast. Den er her. Bare hold fast i den, ja. Sig mig, du månehist. Om du kan huske sidst. Det er vist Vild med Svans. Er det ikke det? Kan vi lige se. Vi to fik en passage. Husker du, hvor det var? Skal vi lige se. Lærte hun mod dig endnu? Husker hun mig endnu? Aner hun at djævlen tog mig den nat? Du gamle måne, der var ingen, der så det. Du gamle måne, så kun du kan forstå det. Du så mig hulke, som et barn, som en nat. Grib han mig, havde forladt. Så glem det igen. Og nu skal du se, nu prøver jeg lige først, ikke? Så gør du det bagefter, ikke? Så skal du bare se her, ikke? Måne, er du virkelig min ven? Så er det din tur. Måne, så glem det igen. Sig mig, du måne klar. Husker du, hvad det var? Han, som hun nu har kær, er han det også værd? Lærer hun mod dig endnu? Mindes hun mig endnu? Måne, aner hun at? Djævlen tog mig den nat. Du gamle måne, der var ingen, der så det.
du kan forstå det. Du så mig hulke som en samme nat. Han mig havde forladt. Måne, er du virkelig min ven? Måne, så glem det igen. Så glem mig igen. Det var da en fantastisk kor, hva'? Og en fantastisk typecasting. Jeg blev lige helt svimmel. Ja. Da jeg var lille barn, så var jeg altid på besøg hos min farmor ved juletid. Og jeg sad foran hendes store tv-apparat. Kan I huske de her møbler? Sådan et helt stort møbel med låger og jalousi. Og de sad altid fast. Man kunne hverken få dem frem eller tilbage. Og inde bag ved lågerne, der var der et radioapparat med et stort grønt øje og nogle store knapper, som jeg kunne dreje på. Og når jeg drejede på dem, så var der en pind, der bevægede sig hen over alle byerne. Det var meget eksotisk. Og der var også en hylde med en flaske. Jeg tror, det var kjaffa. Kirsebærvinen. Med det lille messingglas, som sad i sådan noget kork, som jeg kunne tage ud og putte det tilbage igen. Det var meget spændende. Og der så jeg for første gang Poul Reichhardt og Bodil Kjær, der dansede sammen. Og jeg havde aldrig set noget lignende. Det var fuldstændig magisk. I filmen Mød mig på Cassiopeia. Og senere på aftenen, da vi kørte fra Sorø til København, lå jeg oppe på hattehylden og kiggede op i stjernerne. Og jeg synes, jeg kunne få øje på Cassiopeia. Og jeg synes, jeg kunne se dem. Jeg synes, jeg kunne se lyset fra dem. Og næste morgen, da jeg stod op, kiggede ud af vinduet ud i haven, så dansede de rundt om æbletræet derude. Og da jeg gik til skole, dansede de rundt om alle lygtepælene. Og jeg i klasselokalet rundt om min død kedelige dansklærer. Og sådan blev de ved. Lige indtil den dag, min mor fortalte mig, at Poul Reichhardt var død. Og jeg spurgte, hvem skal hun så danse med? Og der gik mange år. Jeg var elev på skuespillerskolen ved Odense Teater, da jeg læste i avisen, at Bodil Kjær var død 82 år gammel. Og min første tanke var, så danser de igen deroppe. En enlig lille muse har desværre end man tror. Hun befinder sig skidt mellem himmel og jord. Hun slider og hun slæber, men hvad skal hun stille op med sit gode humør og sin medbragte krop?
alt, da hun kom. Men det er der ingen, som bekymrer sig om. En Moses lever lavende, det betyder ikke spor. Hun er bare et fnug mellem himmel og en muse er en pligtopfyldende lille meteor. Hun er altid på fart mellem himmel og jord. Hun kommer, når der kaldes, og hun offrer, hvad hun kan. Om det så er sig selv, for at frelse en mand. Ak, men hvad har hun så ud af sit job? Kun vrøvl og spektakler og så skal hun op. De små ting hun har ordnet, de betyder ikke spor. Hun har kun gjort sin pligt mellem himmel og jord. Af mandfolk er der nok af. En er lille, og en er stor. Og de lover en alt mellem himmel og jord. Men manden, ham den rigtige, som får pulsen til at slå, det er ham, som man vil, at man aldrig kan få. Jordiske må hellere blive hjemme, hvor de bor. De får hjerterne knust mellem himmel og jord. De får hjerterne endnu en sang fra den film, som vi ikke må glemme. Det er jo en af de allerbedste sange, han har lavet. Den aller sidste dans. Altid vil jeg mindes denne altid vil jeg huske denne stund.
endnu er du mig nær. Endnu er natten vår, og yndig er den sidste vals, før vi går et møde med din mund, før vi går hjem. Det ønsker jeg mig kun, før vi går hjem. En aften er forbi, jeg visker dig godnat og kysser dig på gensyn. Jeg har aldrig følt himlen så nær som nu. Jeg har aldrig følt himlen så nær som nu. Thomas Hyberts, mine damer og herrer. Jeg har haft mange pianister i dette program. Jeg har spillet Toner fra Himlen-programmet lige siden 2000, så det er 22 år. Jeg har spillet, sunget mere end 2000 koncerter med det her program. Hver eneste har været særlig, forskellig fra alle de andre. Jeg har aldrig haft så god en pianist som Thomas Hyberts. Så derfor så tænker jeg, at han lige skal have lidt taletid. Nu har jeg snakket så meget, synes jeg ikke? Som sætter det i sving, et tilfældigt strejf af en hånd, knytter hjerternes bånd. Spørger jeg nu mig selv, hvorfor det just blev dig, aner jeg det ikke, og jeg husker heller ej, hvad mit liv var værd, før du kom nu, nu. Er det kun som om jeg har elsket dig så længe jeg kan mindes, og sværme om din stemmes dybe klang. Hvor findes en begejstring som en kvindes, der elsker en for allerførste gang. Mit hjerte danser så det burde bindes og flyver ud i verden i en sang. Og ingen sang kan juble som en kvindes, der elsker en for allerførste gang. Har verden overhovedet set din lige? Det går i alt fald over min forstand. Jeg er jo kun en lille hverdagspige, og du er jordens drabeligste mand. Jeg vil give dig alt det dejligste, der findes, og gætte dine ønsker dagen lang. Ingen hænder er så øsle som en kvindes, der elsker en for allerførste gang. Woo!
Det har været en ubeskrivelig, dejlig og stor fornøjelse at spille for jer. Vi er nået til vores sidste sang og sidste nummer. Det er titelnummeret på vores program, Toner fra Himlen. Og ja, jeg kan jo kun sige, at jeg håber, vi ses igen. Det har været et ganske særligt øjeblik, en vidunderlig stund, som vi har delt her. Og ja, som vi talte lidt om ude i snakkehjørnet i pausen, der er jo intet som musik og gode melodier, som kan gøre os til en stor familie med det samme. Tusind tak, fordi I kom mange langvejs fra. Det er vi meget glade for. Vi håber, at det ikke bliver sidste gang, vi ses. Tak til Ældresagen for at hjælpe os med det her projekt. Tak til Teater Vestvolden for at lægge hus og teknik og udstyr til. Og tak til os alle sammen for, at vi lever her på jorden. Tak skal I have. Ude på det blå blanke vand får man tiden til at gå så godt man kan, mens mens hjertet flummer inden for din nåde snævre rammer. Det kan ske, man hjertebanken får, når en strofe pludselig ens øre når. Tusind mil fra land ved en sømands mand straks, hvorfra det stammer. Toner fra himlen, de kommer fra dig. Toner fra himlen, de gælder kun mig. Så er du min endnu. I må gerne komme op og stå, jer der kan. Ik? Kom op og stå og vrik lidt med numsen, det er så dejligt. Toner fra himlen, de kommer fra dig. Husk at vrik med numsen, det er så dejligt. Fra himlen, gælder kun mig. Hvorhen min vej mig fører, ved jeg, hver gang jeg hører toner fra himlen, at så er du min. Ja, så er du min. Ja, så er du min. Så er du min endnu. Okay, vi tager lige 2,5 timer mere. Jo, jeg nævnte jo Odense Skuespillerskole, Odense Teater. Og der var en derude, som sagde, jamen jeg vil hellere snakke om strisser på Samsø. Fordi
den var så god, og du var jo præsten. Kan I huske den der lidt mystiske? Ja, den mærkelige kvinde, som løb efter landbetjenten. Lars Bom. Ja, kunne man godt forstå, hvis man så hendes mand, ham fuglekiggeren der. Der skete jo ikke en skid hjemme i soveværelset. Og man fandt aldrig ud af, hvad det var, han kiggede efter. Du er i hvert fald ikke fugle, tror jeg. Men det der med at være skuespiller, man skal jo... Man skal vide, hvad man vil, og man skal træde varsomt til scenen af skru. Nogen knækker halsen, men ikke jeg. Kan I se, den er ikke knækket. Ung og glad som en plan var jeg selv engang. Tankeløs jeg en dag ind på scenen sprang. Ah, kom du ligesom jeg drages af dens magt. Hør mit råd, gør det ej. Tag dig vel i art. Pige, træd varsomt, til scenen er skrå. Himlen er malet og slet ikke blå. Alle de stjerner, som blinker omkring, slukker man blot ved et tryk på en knap. Vær en blomst, vær dit blad af det grønne løv. Ak, det er se kun af maling, snavs og støv. Du bliver kold i dit sind som et dødens gys, når du går som en blind i det stærke lys. Pige, træd varsomt, til scenen er skrå. Ønsk dig ej det, som du aldrig kan få. Alt hvad du synes var så dejligt og småt, blegner og falmer, når lyset er slukt. Hvis en dag du bliver træt og vil være fri, ak, det er ikke let, så slås døren i. Vejen ind, ser du den, træder let man på. Vejen ud, lille vej, den er tung at gå. Pige, træd varsomt, til scenen er skrå. Ønsk dig ej det, som du aldrig kan nå. Skal du møde for tæppet gå her.
tak til Kai Normann Andersen, og tak til jer. Og tak til livet. Kom godt hjem alle sammen, og jeg håber, vi ses igen.